Jeg er meget spændt. Der hedder, normalt så kan man få sin vest i Netto, eller Fakta, eller Shell. Ja. Så derfor er det nu med Valdemar den Store. Ja, er der hedder det. Det er sgu den store. Ja, den store. Har man kigget op under skørterne? Det er møg, apropos. Jeg var sikker på, at vi skulle se sådan et eller andet fasttømret ritual nu. Jamen, vi er jo i gang med at lave historie her. Ja. Nå, for fanden. Hold det er første gang. Hold lige i hånden. Det er bort i hårene. Det er dyrt i bamsen. Det er bort i hånden. Nej, det kunne jeg have gjort det. Bare tråd på dutten. Det. Skal han have en tår med? Jeg skal have en tår. Og det er vikingeblod. Tak. Er det den farve vikingblod? Ja. Hvad så, formand? Ja, hvad så? Hvorfor er jeg blevet kaldt hid? Hvorfor du er blevet kaldt hid? Ja. Du skal iklædes. Tag en kæp. Tag en kæp. Tag en kæp. En kæp. Jeg tager en kæp. Så tager jeg den ene kæp. Hvad så, formand? Ja, hvad så, formand? Nu tager jeg en kæp. Og det Jeg står her i Ringsted med en kæp. Så jeg fatter også en kæp. Kan du putte en kæp ind igen? Han holder også en kæp. Så tager jeg her og så Fat om hornet? fat om hornet. Okay. Jeg holder på kæppen og tager i hornet. Nu havde jeg jo så en plan om, at vi skulle bytte kæp, men det gør vi så. Nej, jeg er godt tilfreds med det. Jeg har det med Hvilken anledning er jeg i? horn. Du skal, ja, det kommer senere. Det er hornslat. Ja, nu skal vi. Det er hornslet, ja. Ja, det er hornslet. Nå, det er der puha, hornslet. Horn udslet. Så. Nu tager jeg så en her. Der står det med en kæp. Og horn. Hvad? Og så må jeg jo så. Hvad så er det? Hvad sker der? Ja, nu skal vi her. Så har jeg en lille overraskelse til dig. Så kan du få en kinhast. Skal kom. Skal komme eller skal møde? I plastikopose. Plastikopose koster gratis. Hey! Nu gør du, som jeg siger. Nej, det kan man ikke. Det var lige at fat i kæp. Og så trækker vi sådan fra mig til dig. Nej, nu har det taget det. Jeg prøver kopsen er ikke. Det er sgu da forkert. Jo. Og så tager du det her. Nej. Ja, sådan. Jeg er så nu. Tjalfe. Hej, møghund. Sådan. Skal vi have noget mere? Nej, det ved jeg ikke. Det var ikke med vilje. Det kom bare lige pludselig. Ja, det var det kram der. Er du for godt have fat i kæppen? Ja, jeg har både haft fat i kæp og kramme. Så kan du lade den gå på op. Hvis der er nogen, der ønsker. Er der nogen, der vil have smag af hornet? Jo, jeg vil også smage horn. Ja, vikingblod. Så. Nej, sådan skal du ikke tage på den. Tag noget fat, ligesom du plejer. Tror jeg. Hvad ved jeg. Er der mere blod, hvis der er nogen? Tillykke med det. Tillykke. Tak. Jo, tænk også først. Skal jeg holde lidt? Ja, nu. Så skal du have det.
Det overfører det. Ja, Hun bunder jo. ja. Ja, det smager meget godt, hva'? Nej, jeg skal... Hvad er der mere i? Bunden eller resten i hovedet? God fornøjelse. Det er mjød. Ja, det er meget mjød. Og fotografen slipper ikke. Hvad fanden så også? Satan og jern. Satan og perkele. Skål, dreng. Hvad var det, vi lavede det? Honning og hvad? Ja, det er jo vildt. Skal du lige have en... Nej, jeg skal have kyre. Jeg skal et har min. Så det er top. Nå, så blæsvær med, så tager jeg det. Nu er vi jo på Midtjylland, så blæsvær med. Ja, det er med. Skål, formand. Ja, så kan I godt lige være søde og stille på sådan en anden. Tjalpebrødrene. Så lige her. Jeg havde regnet med en dans med de Ja. der stokke der. Jeg troede også, I kunne et eller andet nå med de stok. Jamen, der kommer kæpdans senere. Ja. Det glæder vi os til. Men det er ikke med dem her.